Vi er tilbage til øen Kasper Lieber Det giver god mening Jeg vil væk Hej <laughs> alle sammen Og velkommen til en helt ny serie på min kanal En chance Det her Det er en lille server med nogle medlemmer Som er super hyggelige Det er en lille Minecraft server Som er bestående af nogle mods men det er en lille smule anderledes end alle andre server, jeg har været vant til at spille på. For der er det typisk været noget med, at man kommer ind, og så skal man bare bygge sig en base, og så er der ikke rigtig noget specielt. Men her, der er en historie, og der er lidt nogle andre regler, end jeg har været vant til. For herinde, der har du kun et liv. Dør du, så er du ude. Så er du bandet fra serveren, så er der en anden person, der kommer til at erstatte dig. Så derfor, de mennesker, der starter hen på serveren, det er nok ikke de mennesker, der kommer til at slutte hen på serveren, når sæsonen engang er slut. For lige så snart en af dør, så bliver vi nødt til at blive skiftet ud. Så jeg ved heller ikke, hvor lang den her serie kommer til at blive, men jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang. Så vi starter på sådan en ø her, hvor vi er rimelig meget i sikkerhed. Og med mig ud på min rejse har jeg fået et golden apple. Eller faktisk to golden apple, hvor det ene af det her godt apple. Så jeg har alligevel en lille livline, når jeg begynder at miste liv. Fordi det her er altså den eneste måde, vi kan regen på. Det er enten ved en Golden Apples, eller via Regen Potions, eller også så skal der være en eller anden ting i en af de her mods, som man kan få liv af. Hvilke... Åh, oh, Minecraft, det er altså ikke, det er ikke mit speciale, så jeg skal lige have fundet ud af, om der er en anden måde, der er nemmere at regen på. Fordi jeg skal selvfølgelig prøve at holde mig i live herinde, så, lang tid som overhovedet muligt, og så samtidig prøve at komme igennem den her quest. Og hvad er det for en quest, jeg skal igennem? Jo, vi har fået en lille bog. En lille bog ved navn Vingeslag. Som er en introduktion til hele historien Og nu vil jeg prøve at læse den op <laughs> Og min oplæserstemme er ikke øh, Ikke specielt god Men nu prøver vi at læse den op leve os ind i historien e Eventuelt lydeffekter Alt sådan noget spændende Prøver vi på Lige nu Vågn op Tre blide unisonestemmer hiver dig ud af en dyb søvn Du slår øjnene op Men du ved ikke hvor du er Panisk begynder du at kigge rundt omkring i søen efter stemmernes ejere, og ser tre små lys og hører lyden af Ti, du ser så sjovt, når du sover. Vi hedder Willow, Wisp og Wanda, og vi er tjenere af Indran, skaberen af denne verden. Jeg ved ikke, hvorfor de visker, men det gør de bare. Stemmen ginger ryst, forsøges af små grin og lyden af blaffrende vinger. Så glad for at du er, her. vores land var engang så smukt. De grønne skove er blevet dunkle, og landsbybeboerne er væk. De uddøde har taget dem, og vores herre Indrend har vendt verden ryggen. Vi har valgt dig og dine venner til at hjælpe os med at genskabe verden, som den var. Vi skal nok give jer... De stopper deres tale og kigger ned. På jorden med skyldfølelse Du bliver nødt til at hjælpe os Vi skal have fat i Endren Han er nemlig den eneste Der kan få dig hjem igen Og hvis du dør Så kommer du ikke tilbage Med andre ord Du har en chance Du synger en klub Og samler sved Og, og sveden samler sig på din pande Og oh, nævs no. Fierne flyver hastigt bort med broen, nær vandløbet, og du drages til at følge efter. Dø, dø, dø. Okay, de gik lige for at, for at sidde og viske til at snakke, fordi jeg fandt ud af, at, Ær, det der med at viske, det var måske ikke lige deres stemme. Vi skal også have brugt en pigestemme. Tre hekse, det vil altså som umiddelbart lige nogle piger, tænker jeg. Men vi, de flyver simpelthen hen ved broen ved vandløbet, som er den bro hernede. Og jeg har fået fortalt, at over på den anden side, der er en kirkegård. Og ved den kirkegård, der får vi nærmere information om, hvad mit formål kommer til at være i den her verden. Så vi får en lille, så vidt jeg har forstået i hvert fald, får vi en eller anden lille form for questbook eller noget lignende. Og jeg skal lige passe en lille smule på, nu tror jeg ikke rigtig, at solen bevæger sig endnu. Men jeg har fået at vide, at det skulle være meget farligt at gå herind om natten på kirkegården. Så dem holder vi os lige fra. Og generelt, hvis der vi ser et monster, så løber vi. Fordi det er lidt ligesom at det her, vi kommer ikke til at regenerere liv. Så lige så snart der er et monster, så er uh, saki lød i den anden retning. Men jeg skulle simpelthen være herinde, der skulle være en eller anden ting til mig herinde af. Jeg skal også passe en lille smule på, for det er ligesom Life in the Woods, så er der sådan nogle små tårne rundt omkring. Dem skal vi ikke træde på. Det er ret pinligt, Du skal se. Der er nogle andre herinde, og jeg kan allerede se, at Svik har mistet rigtig meget liv, og Theo har mistet rigtig meget liv. Så uh, ja, det, det, kan, det kan godt være, at I ikke holder så mange episoder. Det kunne også være meget sjovt, hvis I gik ind og læse måske med nogle af. Uh, eller ikke så med ved nogle af de andre, hvordan det er, de ligesom spiller spillet. Men her kan jeg altså se, der ligger alle medlemmerne, så altså, Værsinger ligger her, Bisse ligger her. Okay, jeg kan høre en... Åh, oh, okay, fy, det er ned under jorden. Jeg troede lige, jeg skulle til at døde zombie. Det havde været pinligt. Nej, det er begyndt at regne. Okay, jeg er bange. Uh, jeg tror jeg bare, jeg skal have min bog, så skal jeg ud fra. Hvor er Saki? Saki, den mand, de ellers. Dennis Gamer, Kasper. Øh, uh, okay. Jeg kan høre en eller anden zombie. Versinger, jeg Er jeg gået forbi mig selv? Saki, der. Bum. Uh, uh, jeg tager bare alt, uh, alle bøgerne, og så skal jeg bare ud, ud på den græsplæne med blomster igen. <laughs> jeg skal ikke være her længere end højst nødvendigt. Der var også en kirke og sådan noget, men vi kan tilbage og kigge på det her på et andet tidspunkt. Jeg tør ikke være en skov, hvor det regner. Og jeg tror muligvis også, det tordner nu. Hvis det gør det, så kan der være så spawn mobs, og det, jeg tør ikke tage den chance at være i den der skov her. For jeg får at vide, at det var meget farligt derinde. Så jeg skal væk. Ud på blomstringen igen. Det er alligevel lige lidt mere rart. Og hvis det går helt galt, så løber vi op på øen og i sikkerhed. Men lad os se, jeg fik en masse bøger her, og vi skal nok lige starte med at læse dem igennem, så der er nogle quests, der er noget eftertanke, eventuelt starter. Så jeg finder lige ud af, hvordan og hvorledes, at de som ligesom skal ordnes. Men inden det er, at vi sådan begynder på questbogen, og begynder at læse os frem på det, så tænker jeg lige, at vi skal lige have de helt standard ressourcer. Jeg kan se, at der er en gris der, den skal dræbe, så jeg kan få noget med. Er det her en garden? Ja, det er det, men der er spawn protection på, så den kan jeg ikke tage. Dem, dem har jeg lært at kende i Life in the Woods. Det er sådan nogle madting, man kan gå og samle op. For der er vist også sådan en uh, Harvest craft eller sådan noget herinde. Hvilket det er ikke er det, jeg har leget allermest med i Life in the Woods. Men det er sådan en måde, at man kan få ekstra god mad på. Men der er de her små gardens, hvor det er ret dårligt det mad, man får derfra. Men det er alligevel det, det er bedre end ingenting. Skal vi de her golden apples ligger jeg lige herop for nu. Fordi eller måske vi sætter det her ned. Nej, jeg lægger lige her fordi jeg ved bare, at jeg kommer til at spise dem. Og det har jeg virkelig ikke lyst til. Øh, uh, serveren spiller også på 1,10, så vi har faktisk uh, to hænder, hvis man lige har lyst til det. Og uh, alt det nye, som er med, det har vi simpelthen også i Minecraft. Så alle mobsene er opdateret til 1,10,2, tror jeg faktisk, ordentligt vi spiller på. Fancy skal det være. Nå, måske på jeg ikke nok træerne her ved spawn, så det kommer til at se grimt ud. Måske på at det gå lidt længere væk. Jeg er bare lidt bange for det her tror, den er her. Uh, <laughs> og de anbefalede også en til, at man recorded et hvert sekund, af det, der var, man lavede. Jeg tror alligevel, jeg kommer til at klippe lidt i min videoer, men jeg skal nok love og record hele tiden. Så hvis jeg på et eller andet tidspunkt mister liv, så skal jeg nok klippe det ind i videoen. Jeg stopper ikke min recording, jeg klipper bare lidt i selve videoen, når jeg redigerer den sammen. For øh, fordi her til at starte med, der skal jeg bare lige skaffe nogle materialer. Og jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg vil starte, for der tænker Construct herinde, og jeg husker det som om, at det var et godt mod at starte med. Nej, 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 Det der, det var det, der ikke måtte ske. Jeg måtte ikke træde på sådan en torn. Okay, vi spiser lige det der golden apple Det var tidligt, at jeg blev nødt til at spise det Okay, så er der er torne herinde Det er simpelthen det, vi skal passe på Det er derfor, vi skal Vi skulle bare være holdt os ude i blomstringen. Okay, jeg vil gerne lige se, hvad det var jeg Var det noget, jeg trådte på? Eller var det bare Der er en af de her blomster, man ikke må være tæt på nemlig For så mister man liv uh, skal vi se Jeg tør ikke Det er dem derinde. Dem skal vi holde os fra Hvis vi nogensinde ser dem igen Hold os fra dem Okay, nu tør jeg stort set ikke gå rundt herinde overhovedet Blomsterengen Jeg vil tilbage jeg Jamen tilbage til der hvor det hele startede <laughs> Oh no Men jeg prøver lige at se lidt på modlisten Og prøver lige at finde ud af hvordan jeg skal starte Fordi Altså jeg bliver nødt til at gøre det bedre end det der det, jeg, jeg nægter at dø i første episode Og jeg nægter at dø til en eller anden blomst Der giver mig poison Så der må være en eller anden ja. jeg, jeg prøver lige at, at Tjekke op på hvad jeg skal holde øje med Og måske prøver at finde et sted Jeg måske kan lave en base Eller bare et eller andet sikkert sted Hvor jeg ikke dør det yeah, er muligvis en lille smule pinligt, men jeg står heroppe igen, og det gør jeg altså, fordi det regner, og det er skræmmende, og der er monstre, og jeg, jeg går ikke derned igen lige nu. Jeg, nu står jeg lige heroppe og hygger, og så venter vi lige på, at det bliver bedre vejr, og så går vi måske ud i skoven igen, og med at træde på torne eller giftige buske den her gang. Ej, hvor er det... Hvor er det en, jeg vil virkelig ikke dø af en busk i hvert fald, altså. så lader jeg mig dø af en eller anden zombie eller en creeper eller sådan noget, ikke en busk. Det nægter jeg, og jeg tror jeg kommer til at være voldsomt forsigtig, når vi skal ned og mine på et tidspunkt. Det er det UHC det er bare endnu værre, fordi her der er der ting jeg ikke kender fra normal Minecraft, der slår mig ihjel. Altså den busk havde ikke været der i normal Minecraft. Men jeg kiggede bøgerne en lille smule igennem, og øh, den her bog det er sådan en lille velkomst, hvor den forklarer at vi er en non-PVP UHC SMP. Og oh, at der er nogle indlagte quest, man kan klare i løbet af sæsonen for at spice det lidt op. Og der er tre forskellige. Der er basis som er de grønne bøger, som er en af dem, vi har fået hernede, som vi kan kigge på lige om lidt. Så er der nogle øh, gule bøger, som er nogle side som virker, som om det er lidt sjovere og lidt sværere quests. Men det bliver også øh, spændende. Og så er der de røde bøger. De gule bøger har vi ikke fået noget af endnu. Så det venter vi lidt og ser på, hvad det er. Og så er der nogle røde bøger. Har vi heller ikke fået nogen af endnu. Men det er simpelthen events eventsbaseret quest, Så det er altså events, der har noget med, med, med hovedhistorien at gøre. Og noget, hvor nogle af de andre spillere højst sandsynligt også bliver inddraget. Så det glæder jeg mig lidt til at se på, hvad det er. Den her bog skulle vi nok have læst, da vi stod nede ved graven. Fordi den, er en, den går en lille smule videre på, på selve historien. Den lyder således. Du kigger på graven og synker en klump. Det, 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 var bare den vane, jeg har. Det gør jeg også før. Hvem er den ændre? Og hvem er de tre fire, som arbejder for ham? Og oh, de er jo fire ikke hekse. Det er vigtigt. Fordi fire er gode hekse, er de onde. Er det ikke sådan der? Det ved jeg ikke. Alting så så venligt og rart ud. Men den kolde, klamme kirkegård får der nærmest til at skille Er det sandt? Jeg løb, jeg løb ud derfra ret hurtigt. Jeg var lidt en tøs. Sådan er det. Du hang op i dig selv. Det gjorde jeg ikke. Jeg løb derfra som en tøs. Du skal ikke hvile her, du skal ikke fejle i denne opgave om at genskabe verden. Du kommer hjem, og om det bliver helt skinnet eller ej, må tiden vise. Dun dun dun. Jeg håber på, at jeg overlever. Du ser endnu en bog i din kiste. Du vælger at beholde den. Det er så den sidste bog. Det er questbogen, som er grøn. Så det er altså de her start-quests, startquest, basisquest, tror jeg, de kaldte dem. Så eventyret begynder. Fuldfør disse opgaver for alle andet. Okay, så vi tager dem i rækkefølge. For der er opgave nummer 1. Byg et hus. Mm -hmm. Giver meget god mening, og så er der lidt forklaring om, hvad den går ud på. Opgave nummer 2. Lav en farm med mindst fire forskellige afgrøder. Det tænker jeg også, vi kan. Især med det der harvestcraft. Det burde ikke være det sværeste i hele verden. Opgave nummer 3. Tæm et husdyr. Det kan være småfarligt, men ikke når der ikke er pp herinde. Fordi at hvis jeg tæmmer en hund, <laughs> og den kommer til at gå amok på en eller anden. Så. Øh så, ville det ikke være så godt, hvis min hund kom til at dræbe en anden person og smide mod serveren. Men jeg tror, jeg tæmmer en kat, fordi den kan holde creeper væk. Så det giver meget god mening. Så hvis jeg finder en jungle, så tæmmer vi helt klart en kat. Øh, det kan også godt være, at der er andre dyr, jeg ikke rigtig really kender til, måske. Nu må vi se. Nå. <laughs> Opgave 4. Jern på. Den bliver spændende. På de eventyr skal du være ordentligt påklædt. Nå, okay, så det er, det hvis at man skal have en fuld jernrustning og jernværktøjer og svær og sådan noget. Okay. Og så opgave 5 Hjælp din nabo mm -hmm. Men det kræver lige at vi har et hus først Så øh, lidt som jeg sagde før Så vil jeg starte med lige at skaffe nogle basis ting Men jeg er faktisk ikke rigtig lige kommet videre øh, Og jeg er lidt bange for at jeg allerede har spist min kolde <laughs> Det er jeg lidt paranoid over At jeg allerede har gjort det Jeg føler mig lidt lille smule bagud Og jeg vil rigtig gerne have den her regn går væk Fordi jeg, jeg tager ikke at gå ind i den sko der igen øh, Men der stod her i min lille questbog at det øh, der hvor jeg skulle bygge mit hus, der er der altså nogle koordinater til, så jeg vil gerne her hen af, hen til de koordinater. Så jeg tror det er det, jeg lige så langsomt behøver at øh, begynde at arbejde mig hen imod, og det var minus 243, minus 22. Okay, det kan godt være, at der er en, en vej ind i skoven derhen, men nu tager vi altså bare lige vores egen vej her. Så minus og minus, det er den her retning, vi skal, og et godt stykke derhen af. Okay, men jeg går bare stille og roligt lige nu. Ser jeg et monster, så er jeg i den anden retning. <laughs> jeg vil virkelig ikke dø. Jeg vil virkelig, virkelig ikke dø. <laughs> ikke være den første. Jeg overvejer også lidt at gå ned og mine nogle ressourcer, bare så jeg har et eller andet. Fordi jeg tror næsten, det er vigt... se, hvad er det her? Åh, oh, det er bare wheatgrass. Jeg skal virkelig holde øje med, om der er tårne eller eller andet. Alle de her forskellige former for græs her, de, de gør mig virkelig, virkelig bange. Men det kan godt være, at jeg burde gå ned og mine lidt først. Bare så jeg havde noget noget Iron Armor, fordi det er det, jeg plejer at gøre i UHC, og det plejer jeg lige at få mig til at slappe af, at jeg ikke tager så meget skade hver eneste gang, der jeg møder et, et monster. Og så kan jeg også få startet den her bøf, jeg har. Det er vil være lidt spild at gå og spise den nu. Og jeg kommer ikke til at løbe særlig meget den her serie, fordi... Ej, okay, der er for Der er spawner mig Vi er tilbage til øen! Det... Kasper lever. Det giver god mening! Jeg vil væk! Drop planen! Abort! Abort! Åh oh, nej, jeg tror aldrig nogensinde, at jeg har været en så stor tøs, mens jeg har spillet Minecraft. Men er du sindssygt, jeg er så vange lige nu. Jeg vil virkelig dø. Jeg vil her gerne have det, at det her bliver en lang og god serie. Men man, det bliver heller en god serie, hvis jeg bare står her på camper. <laughs> men der var så god udsigt, og der er så hyggeligt heroppe. Og der var sådan nogle små kaniner, der hoppede rundt på tidspunktet. Jeg skal se, om de stadig er her, for så kan jeg få noget mad. Det tror jeg ikke, de er. Lad os se. Kan jeg komme ind i huset? Det kan jeg heller ikke. Der skal ikke være... Er der en ovn eller andet sted? Jeg vil meget gerne lige gør noget ved mit kød her. Åh, jeg er så vange. Jeg er virkelig så vang Jeg har stadig mit... Altså, den ultimative livlinje den er der. Men... Åh, oh, jeg, jeg, tør altså ikke ud, mens det torter. Jeg tror ikke, der noget op i det her biome overhovedet. Jo, der er en zombie dernede. Lige nede ved grisen. Jeg kan se den. Jeg tror ikke, der spawner noget på den her ø her. Hvis der gør det, så, så går jeg voldsomt i panik. Øh, det satser jeg lidt på, at det ikke gør. Hvis ikke, kan man... Den her kan man godt have, hvis det er godt. Det er mad. <laughs> Og dragonfruit hvis jeg mister liv eller dør af den her, når jeg spiser den, så græder jeg indvendigt. Men nu prøver vi. Okay, fyre, Jeg tror <laughs> jeg er så bange for at komme til at spise et eller andet, så bare komme til at dræbe mig eller sådan noget. Det er jeg virkelig ikke lyst til. Men jeg kommer nok til at gå meget rundt på listetager her til at starte med, indtil jeg lige har lært spillet lidt at kende. Fordi jeg skal ikke være den der overmodige satan, der bare går rundt og tror, han kan alt. Og så falder jeg ned i et eller andet hul, og så kommer jeg til at dø. Det kommer ikke til at ske. Det håber jeg også altså ikke kommer til at ske. Og det der med, at man ikke kan regen liv, hvis vi se lige om lidt, ikke? så er jeg fuld hankerbar, men jeg kommer ikke til at regen liv, fordi vi spiller med UAC regler Det gør mig altså virkelig, virkelig bange, det her. Men nu har jeg noget mad. Og sekundet, det stopper med at regne. Sådan der. Så, nu. Så, nu. Nu klarer det op. Nu er øh, kommissionen den rigtige vej. Jeg finder at de så... Der er en zombie. Der er mange zombier. Er der noget skelet? Fordi skeletterne, det er ligesom de værste. Ej, hvor er der mange monster. Der er skelet derovre. Og der kommer en zombie op efter mig. Okay, øh, op af regnbuen og håb på den brænder op i helvede, for det er den der frem til mig. Det gjorde den. Okay, lækkert. Jeg skal se, der er en edderkop derovre, og skelettet er stadig lige hen med grisen, så den løber vi ikke i den retning, vi løber i... Skal se, noget monster? Nej. Creeperne, dør jo ikke rigtig, når det er jo ikke rigtigt, når det bliver sollys her, så det kan godt stå en creeper eller andet sted, det skal vi lige passe på med. Men jeg tror bare jeg løber i den her retning herovre skal lige holde øje med vandet, fordi der kan monster godt finde på at gemme sig, når det er, det lige har været torden værd. Og de brænder. Så der er ikke nogen monster. Nej, okay, godt. Jeg tror, det allerførste, jeg burde gøre lige nu, det er at finde en eller anden mine, eller bare grave mig ned, bare sådan, så jeg har stenværktøjer i hvert fald. Bare, så jeg har et eller andet, jeg kan tage udgangspunkt i. Så skal jeg sige, der er en mine her. Der er et den. Øh, nej, nej. Nej, var jeg bange. Nej, var jeg bange. Okay, det den her form for pres Den finder I altså ikke noget andet sted Jeg har spillet Minecraft Rigtig lang tid jeg Skal se der er et skelet dernede også Det ser ud til at den dør lige så langsomt Men ikke så den lige bobber op uh, jeg Skal se Jeg vil gerne lige have sat det her ned Så jeg lige kan Lave Et sværd måske Eller en pickaxe Bare en pickaxe til starte med Og så altså et svær også Så jeg lige kan nakke de der grise der Så jeg kan få noget kød men nej, det her pres, det er så sindssygt. Jeg troede første gang, jeg spillede UFC, at jeg var presset. Men det her, det er, det er endnu værre. Det ved ikke, det er bare mere pinligt på en eller anden måde. Fordi i UFC, der plejer man... Hvis jeg ikke er alene i UFC, så har jeg altid en holdkammerat jo. Og så plejer jeg at kunne snakke stille og roligt med ham. Og jeg har også prøvet UFC et par gange, så jo, første gang, der blev man da vildt stresset. Og det gør man stadig, når man spiller UFC. Men det her, det er umenneskeligt jo. Jeg skal have til et skjold. Jeg skal 100% have lavet skjold. Det kommer jeg lige i tanke om. Fordi det er jo en ny version 1.10.2, som jeg snakkede om her før. Så jeg kan lave et skjold, og det kommer til at hjælpe mig mod skeletter. Jeg er stadig ikke særlig god til at bruge skjoldet, men det kan virkelig hjælpe mig, tror jeg. Så det skal vi helt klart lave. Det er bare et stykke jern, så vidt jeg lige husker. Og så noget træ. Så skal vi se. Ind. Jeg tror bare, vi graver os ind i bjerget herover. Og så finder vi bare vores egen lille mini. Jeg skal ikke ned i en eller anden kæmpe stor mine og få en creeper i hovedet lige nu det er jeg ikke klar til på nuværende tidspunkt. Så nu, øh, jeg, har, jeg, har ikke lyst til at dø og alt det der. Så nu graver vi os bare lige ned her. Det er limestone. Det er der ikke noget skræmmende i. Øh, jeg tør ikke lige lukke af lige nu. Fordi, det, ikke, det burde vi nok gøre lige om lidt. Men jeg tør ikke lige være et mørkt sted. <laughs> jeg er rigtig bange for, at de her på mods. Om det bare er noget med, at jeg bare bliver slagtet af monster. Sekundet, jeg står i et eller andet mørkt rum. Og. Oh, jeg er så bange. Og nu laver vi bare lige øh, de nødvendige ressourcer her, vi skal bruge. skal vi se, nu lukker vi lige af. Vi lukker lige af, så det også ser pænt ud. Og... Så laver vi lige en fakkel, så vi lige står i lys herinde. Bupti! Og vi laver sådan en her. Jeg ved faktisk ikke, om crack, Crafting Station er bedre end en Workbench. Og det er lang tid siden, jeg har arbejdet med det her tænker construct. Det kan godt være, vi lige skal kigge på det måske til at starte med. Fordi så vidt jeg husker... Og de har vist nok lavet noget af det her om, så jeg, kan ikke, jeg er ikke helt sikker. Men så vidt jeg husker, så skulle man bygge sådan en stor, øh, ja, sådan en stor form for kasse. <laughs> sådan en Kasse. <smeltekasse. laughs> jeg forstår ikke, hvad sådan en hedder. Hvor der, man skulle kaste nogle øh, forskellige materialer ned, og så skulle man tappe det ud igen i sådan nogle øh, form her. Og så kunne man lave øh, pickaxes, og man kunne lave nogle økser, Og de økserne var især rigtig gode. Og man kunne lave en hammer, som jeg også husker som om, at den var også ret god. Og ja, det var en lille smule nemmere at få enchantments på Tinkers konstrukt Så jeg tror det er det helt klart vejen at gå Men jeg skal lige have en lille opfriskning af hvordan det er det virker Så jeg tror bare her til at starte med Der skaffer jeg mig bare nogle, nogle ressourcer bare til Det sådan en helt normal Minecraft almindelig forbrug Bare noget jern og øh, noget mad Og bare ellers hvad jeg vil skaffe hvis jeg spillede helt normal Minecraft Det tror jeg det er, jeg skal til at bare tage, til udgangspunkt i Fordi det er det jeg plejer at spille Det er der hvor jeg hører hjemme Og så på et eller andet tidspunkt Så begynder den øh, Den snorende fornemmelse i maven Nok at forsvinde Og man er ikke lige så nervøs Og så kan vi begynde at lege Mellem modsene mod mod Tænker jeg umiddelbart Det er Jeg tror det er rækkefølgen skal se her. Nu laver vi lige noget mad til at starte med Den der er ikke meget for at spise Kan jeg, kan jeg lave andet med den? Kan jeg lave den til bedre mad? Øhm... Nej Jeg kan lave en anden form for jord og så kan jeg lave det til scrap Okay, og så kan jeg smelte det til et eller andet Ja, okay det, er, uh, det lader vi bare være der Det kunne godt være, at man bare kunne smide det i ovnen Og så fik bedre mad ud af det Men det ser ikke sådan ud Okay, men det første vi gør, det er lige at finde noget jern her Så jeg tror bare, at vi graver ned helt normalt Rigtig tøset, som vi, jeg faktisk ikke vil gøre i UHC Fordi at i UHC har jeg, har jeg faktisk mere mod, end jeg har her Men vi graver bare lige ned Og forhåbentlig finder vi finder vi et eller andet godt. Og forhåbentlig er der ikke et eller andet mod, som vi miner, jeg et stykke sten. Så dør jeg. Og <laughs> jeg er så bange. <laughs> jeg er også lidt paranoid, fordi det, så altså, det sker jo ikke. Det har de jo ikke installeret. Men jeg er lidt bange. Jeg er lidt, jeg er lidt rigtig meget bange, faktisk. Nå, skal vi se. Her. Kan vi lige få noget mad med ned? Det har jeg allerede. Smider også lige den ind. Og så... Tror jeg, jeg har alt, hvad jeg skal bruge for at mine. Så lad mig bare grave lidt ned af her. Og så kan vi ligesom langsomt finde ud af det hele øh, Jeg tænker lidt det kunne være sjovt med den her serie Hvis det var at jeg lavede nogle øh, multiplayer Ting sådan Eller brugte øh, det her med at jeg spiller med nogle andre personer Og der nok kommer til at være lidt udskiftning her på serveren I løbet af tiden øh, Det tænker jeg det kunne være meget sjovt Hvis jeg ligesom begyndte at, at bruge det lidt Så optage nogle videoer sammen med nogle af de andre øh, Der er både nogle mennesker som jeg kender i forvejen Der er Eljen og Værsinger og sådan noget spiller herinde Og øh, dem vil jeg selvfølgelig kunne lave noget med. Men så er der også øh, folk, som, som jeg så ikke har spillet så meget med. Øh, Fawzing spiller herinde, og hvad er det på Sabine inde lige nu? Og faktisk Nørderne er jeg heller ikke fået rekordet med i rigtig lang tid. Så jeg tror helt klart, at der kommer til at være noget koop. Også fordi så føler jeg mig lidt mere sikker, når jeg er sammen med en anden person. Så jeg tror, det er, det er helt klart vejen frem. Øh, men vi skal have bygget et hus til at starte med, for at klare den første quest. For jeg tænker, at jeg vil prøve at prøve at følge de her questbøger så godt som overhovedet muligt til at starte med i hvert fald. Og bruge det som, øh, som standard på det. Nu fandt vi noget her. Det er kover. Og uranium. Okay, så vi jeg husker, der ikke er nogen af de her ting, som er voldsom. Øh, uh, uranium. Så vi jeg husker, er der ikke er nogen af de her ting, der er voldsomt sjældne. Men nu tager vi lige alligevel kover. Er det til, til tinkers, man skal bruge det? Industrial craft. Er det fra i hvert fald. Jeg husker, at jeg har minet det her før. Jeg har spillet Feed the Beast meget, meget kort tid. Jeg har aldrig rigtig helt været den store modded Minecraft-spiller, men jeg spillede det Feed the Beast en gang, hvor jeg ligesom fik en introduktion til modsene. Og det var faktisk meget hyggeligt at spille med mods, men altså, jeg, jeg, jeg ved jeg ikke. Jeg, jeg, forstår ikke helt 100% alle de der mods, fordi jeg kan ikke helt forstå på ingen ved at spille med mods. Men det er måske bare fordi, jeg godt kan lide vanilla så meget, som jeg kan. Skal jeg kan jeg overhovedet mine det her med den her pickaxe? Det tror jeg ikke, jeg kan. Det går meget langsomt, det er også sådan. Så det gør vi ikke lige Vi skal have noget mere kul så skal vi have noget jern Jeg tror lige jeg bliver ved med at grave I nogle af de andre retninger Indtil jeg lige finder et eller andet guf Og Så kan jeg forhåbentlig Begynde lige så langsomt At få noget Noget jerngear på og, og begynde at være En lille smule mere sikker End jeg er lige nu Haha Så jeg har lært noget i mellemtiden Man kan bare kigge på den jo Der står harvest level Diamond Så jeg, den må være ligesom diamond Så jeg skal vel bruge jern For at kunne mine den Gå ud fra jeg har mig lidt længere ned dog uden held. Jeg har ikke rigtig fundet noget jern overhovedet indtil videre, hvilket... Det ved jeg ikke, det bekymrer mig altså en lille smule, at jeg slet ikke har fundet noget jern. Jeg har også fundet, at jeg skal kigge meget mere på det der minimap der. fordi I kan se, at lige nu der er en masse grise rundt omkring mig. Og der er nogle squids, og der er en endermand i den retning der. når jeg går hen ned under jorden, så kan jeg også se, hvor skeletterne er. <laughs> og så kan jeg lade være med at gå derhen. Men jeg kan se, hvor der er en zombie eksempelvis, og så ved jeg, at der er måske en grotte derhenne. Eller der er en ret stor sandsynlighed for, at der er en grotte i den retning. der er noget skeletværk der. Så er der ret stor sandsynlighed for, at der er en cave herovre. Er det en villager? Nej, det må man en heks, så. Hmm, okay. Men jeg har fundet en ting, jeg godt kunne tænke mig at lave, og det er de her slime boots, fordi jeg har fundet ud af, at jeg har leget lidt med dem i Creative, og jeg fandt ud af, at de var kæmpe sjov at lege med. <laughs> altså, det er så for, at man ikke rigtig øh, tager noget skade, når der man hopper rundt eller falder ned. Jo mindre man selvfølgelig holder shift ind hvilket det skal vi passe på med. Men de er forholdsvis billige at lave, så jeg skal bare finde et eller andet sted med nogle slimes, en eller anden sump, og så lige nok dem Oj, tillykke <laughs> Crafting table, flot Nej, så Jeg skal, jeg skal ikke snakke for meget, jeg ikke har fundet jern endnu Øj, bum, jeg skal snakke nu, jeg har fundet jern Sådan, nu skal jeg blære mig Iron Nå, men så, så kan jeg lave dem Fordi så mister jeg ikke rigtig skade Så tror jeg, at jeg kommer til at hoppe meget mere rundt i, og, være mere åben for at ikke at dø, måske Hvad ved jeg Jeg har ikke rigtig noget mere mere kul, så jeg kan heller ikke lave flere fakler. Det er, synes det er ret sparsomt med materialer, jeg lige finder. Når jeg til gengæld finder noget, så er det sådan en ret stor klump af det, synes jeg. Der er rimelig mange materialer her, men jeg tror, at alt det kommer til at ændre sig lige snart, da jeg får en hammer. Fordi når jeg får hammeren, så kan man mine en 3x3 område. Øh, 3x3x1, så det er sådan et ret stort område, man kan mine. Og ja, så får man rimelig mange materialer, og man kommer til at kunne se rimelig mange overs ret hurtigt. Jeg skal se. Nu laver vi altså lige og får lige noget, noget træ på det, fordi bare så jeg kan få lavet et skjold. Det tror jeg er ret vigtigt at have her til at starte med. Og hvor meget fik jeg? Jeg fik 11 stykker, så jeg kan også lave en pickaxe. Det tror jeg også er ret godt at lave. Øhm, og... Eller så skulle jeg lave en chestplate i stedet for. Og så bare stadig gå og mine med sten. Ja, det kan godt være det er smartere måske. Nej, vi, vi tager satset. Men jeg, jeg tror jeg bliver hen og miner i hvert fald til jeg har fuld jern lille smule tøset, men jeg tror det er vejen frem At være en lille smule tøset ind i det her Fordi man skal ikke være for overmodig her til at starte med Hvis det er jeg skal kunne overleve lang tid nok til at kunne kæmpe mod en Wither på et eller andet tidspunkt Så gælder det altså om at være en lille smule tøset til at starte med Og inden jeg face, Sille Så du det? Jeg fik øh... <laughs> Jeg fik lige hjernen Stærkt Øh, okay fire stykker det er, det er mere end rigeligt til at lave et skjold Skal se, hvordan er det nu? Øh, jeg tror faktisk den skal være en højere er det ikke et y? Jo, det er det. Sådan stærkt. Og så helt i den anden hånd med det der. Og så blok hver eneste gang, jeg ser et skelet. Så bare gå blok og kom tættere og tættere på, så snart den er skudt, så bang! Hakken. Jeg tror nemlig ikke, vi spiller på, på hard. Jeg er ikke helt sikker på, hvad sværhedsgraden på server er. Men jeg er ret sikker på, at vi ikke spiller på hard. Så jeg tror, jeg har lidt en chance. Men vi spiller på medium måske. Fordi der var poison på de der planter. Og der plejer ikke at være poison på case spiders, hvis man spiller på easy side. Jeg det ved jeg ikke, om man kan sige det på den måde, men jeg, jeg tror alligevel, det er at vi er lidt deroppe af med sværhedsgrad. Så det her burde jeg kunne mine nu. Forhåbentlig er det her ikke sådan noget ustabilt noget, der springer i luften på et eller andet tidspunkt. Hvad kan jeg overhovedet bruge det til? Jeg kan lave Crust uranium. Okay, så det er kun, hvis man vil lave sådan nogle kraftværker og sådan noget. Eller hvis man vil lave scrap. Hvilke... Nej, jeg tror, det her lader jeg være med at mine for nu, af. <laughs> det er måske dumt, bare at gå forbi års. Men jeg tror, jeg skal lade være med at skaffe ting, som jeg alligevel ikke har brug for i det lange løb. Jeg skal, her til starten med, skal jeg bare tage det simpelt, og så kan vi altid komme ned og minde på et eller andet, andet tidspunkt, hvis jeg har lyst til det. Det her til gengæld. Så vidt jeg husker, kan man lave tools ud af det her. Øh, nej, det kan godt være, jeg husker forkert. Det kan man ikke. Man kan kun lave fancy blokke ud af det. Super. Så det er heller ikke relevant på noget som helst tidspunkt. Så det behøver vi ikke skaffe. Men jeg tror, det første, jeg vil prøve på her, det er bare lige at skaffe noget mere jern. Og så vil jeg... Øh, lige se, hvordan der var og hvor vi har optaget. Og så får vi en status lige om et sekund. Og oh, okay, det er ikke. Øh, det er ikke jern det her, men det er guld. Det er heller ikke dumt. Jeg skal passe en lille smule på, for jeg har ikke flere fakler tilbage hernede. Så alt hvad jeg efterlader af mørke rum, det skal jeg lige have blokket af. Fordi ellers så er jeg bange for, at der spawner land eller mig eller sådan noget. Så gør vi lige sådan her. Blokke, blokke, blokke. Skal se her, der er ikke rigtig noget lys indtil videre, så det jeg startede på, det er lavet også nogle gange ud til siden. Bare for at kunne se, om der lige skulle være noget jern, eller bare noget mere kul. Kul, det er, det er lidt en mangelvare lige nu. Jeg ville måske kunne gå op og lave trækul, men jeg har heller ikke lyst til at være på overfladen men end er nødvendigt. Især ikke, når jeg ikke ved, om det er nat eller dag. Så ja, jeg bliver lidt hernede. Men jeg fik otte stykker guld. Det er nok til at lave et guldæble mere. Spørgsmålet er, om jeg skal lave gulæblerne til lige nu. For jeg kan få meget mere uld af guld, hvis det er, jeg venter. Det er lidt et sats selvfølgelig, for det ser ikke sikkert, at jeg er i live på det tidspunkt. Oh, mere guld. Men hvis da jeg venter til, jeg har været inde i netter, og det kommer til at gå godt, og jeg kan lave potions, og kan lave health potions, så er det meget bedre at bruge sin, uh, sit guld på at lave glistering melons, end det er på at lave golden apples. Så Ja, det ved jeg ikke. Det er måske lidt et sats, vi skal overveje, men jeg er ikke helt sikker på, at det er det værd, fordi jeg er også rigtig bange for at dø. <laughs> jeg ved ikke, om I, om I har hørt det på mig indtil videre, men jeg er lidt bange for det der med at dø, og aldrig skulle komme tilbage, og kunne blive kort herindefra. Fordi det ville da være en lille smule synd. Og så egentlig, jeg tør ikke gå meget længere væk end her, for lyset, fordi jeg er bange for, at der spawner et bag mig. Så er det bare til Det er let. Okay. Hvad kan vi bruge det til? Det er bly, er det ikke det? Det er jeg ret sikker på, det er. Hvad kan vi bruge bly til? Så jeg husker det ikke som om, at det er særlig værdifuldt. Man kan lave let ingots, som man også bare kan lave til så man skal bruge en eller anden form for reaktor eller sådan et eller andet. Det er heller ikke. Så det er ikke så vigtigt, for det er ikke sådan et mod, jeg kommer til at lege med her lige nu. Igen, jeg skal lige fokusere på at overhovedet være i live om tre episoder, i forhold til bare at, at tage for mange sats her til at starte med. Jeg tror ikke, at det der er mere den her vej. Redstone, det kan vi godt lige mine. Forhåbentlig er der ikke noget ovenover. Hop. Nope. Jeg er lidt bange, fordi jeg kan se, at der er nogle skeletter tæt på mig, så jeg er bange for, at der er en, der vælter ned hovedet på mig. At jeg kommer til at grave op i en cave eller sådan noget. dumt. <laughs> så ellers så burde jeg måske kunne høre den Og jeg prøver lige at gå op igen Burde jeg det Fuck, med Og så måske grave i en anden retning Og så lige finde noget kul Og noget jern Og oh, jackpot Sådan der Så både guld og kul Og jeg har også fundet en lille smule jern på vej herned Det her det var en meget bedre vej at grave sig ned af Så nu har jeg Er ja, mere eller mindre det nødvendigt. Jeg tror, jeg kan komme ret langt med at få lavet jerngear her. Og der er altså en masse af kul. Så jeg kan holde mig lidt i live. Og guld, jeg er næsten op på at have råd til to æbler. <laughs> så, så, jeg kan holde mig selv en lille smule i live i hvert fald. Oj det er også dumt. Jeg, har, altså hvis jeg, jeg sad lidt og tænkte over det. Og jeg har jo i princippet ikke mistet liv endnu, hvis det var, at vi bare havde spillet sådan normal Minecraft. Det var bare de der tårne der. Det er altså... Øj, det kommer til at gøre mig... Det gør mig småbange. Især fordi, de er også inde i Life in the Woods, og der plejer jeg at kunne ride rundt på min hest. Så det er den, der plejer at blive forgiftet. Så jeg har lidt overvejet om jeg også skal skaffe en hest herinde Så lige så snart da jeg har en sadel så kan jeg ride rundt på den Fordi så hver for eneste gang da jeg træder på et eller andet på, på sådan en græsplæne eller ind i skoven Som jeg ikke burde træde på Så er det bare hesten der bliver skadet Eller hesten der kommer til at træde på tårerne eller sådan noget af den stil Det her kor her Nu er jeg gået og mindet lidt af de andre års Jeg, jeg tror bare at jeg burde lade det ligge fordi Altså jeg kan ikke have det til så meget Men jeg kan ikke huske om man skal bruge nogle forskellige års til Øh, til at lave de her ressourcer i, i hvad hedder det, ja. mm. i Tinkers Construct. Så jeg har lidt overvejet, om at jeg måske skulle gemme det. Jeg tror bare, jeg holder det på mig lige nu. Åh, oh, chok, jeg fik lige, hvis jeg stod på den blok der, hvor nederen det havde været. Ej, det havde været den værste måde at drukne på i, i første episode. Nej, det havde været slemt. Okay, det lader vi lige være med. Vi skaffer lige det sidste til guld, og så er vi ud fra. Okay, sådan der. Så blokker vi os lige lidt væk fra det lava der. Slemme, slemme lava. Hold jer væk. Godt, vi kan lave en chestplate. Bum. Vi har skjoldet. Jeg burde nok også lave et svær eller sådan noget. Men vi skal lige have armor på til at starte med. jeg har måske også noget mere jern op, Hvis jeg ikke husker forkert. Den der kan vi godt bare lade stå. Jeg skal alligevel op og hugge noget mere træ på et tidspunkt. Og fakler har jeg rigeligt af lige nu. Er der ellers andet mad? Burde jeg måske til at overveje. Men det tror jeg, vi, øh, vi kan lige gå op og se, hvor meget jern vi har. Men så tror jeg også, vi er ved at nå det tidspunkt, hvor vi nok skal runde af på. Og så vil jeg her i næste episode, der vil jeg bestræbe mig på Og få gjort mig klar til at bygge et hus. Og jeg tror ikke, det bliver noget vildt og voldsomt hus. <laughs> fordi, for det skal ikke bare være en simpel sådan lille jordhus. Men det bliver nødt til, det, det, bliver nok heller ikke sådan en skyskraber. Fordi jeg skal ikke særlig mange etager op for jorden. Fordi falder jeg ned, uden jeg har de her slime boots, så bliver det et helvede. Så det kan godt være, at jeg burde skaffe dem, før jeg begynder at bygge. Og jeg har ikke mere jern heroppe. What? Okay, jeg troede, jeg havde mere jern, end jeg lige havde. Nå, det må jeg lige finde ud af. Det kan være, at jeg graver en lille smule mere jern ind til næste episode. Hvad ved jeg? Øh, så bare gør jeg det her noget i sikkerhed, hvor jeg forhåbentlig ikke dør. Mens det er, jeg gør det. Øh, men den her episode er mere eller mindre over. Nu skal vi se, burde det smelte kuldet? Det kan godt være, at jeg lige burde det. Bare sådan, så jeg har det smeltet. Se, det er en lille smule spild af kul, det virker Når der er jern herinde. Okay, så jeg kan lave. Jeg kan også lige lave et par bukser. Så føler jeg mig lidt smule mere sikker. Har jeg af bukserne? Så, og skjoldet her. Bup, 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 og sværet. Bup, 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 så føler jeg mig rimelig sikker. Og rimelig sikker. Det håber jeg også, jeg kommer til at være i næste episode. Hvis du kan lide den her serie, så må du meget gerne fyre den et like. Jeg håber ikke, at jeg går lidt for meget på liste til her til at starte med. Jeg tør altså ikke bare tons rundt, fordi... Man har kun et liv herinde, og der kommer ikke nogen anden chance, hvis der man dør. Og jeg vil rigtig gerne være med til at lade den her serie vare et godt stykke tid og øh, få lavet en masse gode episoder sammen med de andre folk, der spiller herinde. Har du nogle idéer til et eller andet, jeg burde lave, eller til nogle af de quests, du har jeg kiggede på? Jeg viste jo hele bogen, jeg sad ikke og læste alle questene igennem, men der kunne jeg bare pause videoen. Og så har jeg måske nogle idéer til, hvordan jeg burde udføre dem, eller hvordan, hvilket designhuset burde være i, eller sådan noget, så må jeg skrive det ned i kommentarerne. Ellers så må du bare have en fantastisk god dag. Vi ses. Farvel.